Velkommen til. Mit navn er Andreas Kali. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi. I dag der skal vi kigge på, hvad vi kan lære af Martin Kaimers golfsving. Og helt specifikt hans vægtskifte, når han slår. Jeg har, inden jeg gik i gang her med at optage, der har jeg lige sat et par streger rundt omkring, som nogle små referencepunkter. Jeg har sat to gule streger på hans hofter, som vi kan se her. Så har jeg sat en lille kasse rundt om hans hoved. Og så har jeg sat en lille bit kasse rundt om den her tistedes markering. Det har jeg i og for sig gjort, kun fordi at kameraet det flytter sig en lille bit smule i den her video. Og så har vi noget, vi kan referere til, så hvis noget, der står stille i hvert fald. Så vi kan se rent faktisk, hvor meget han flytter sig. Det jeg oplever tit, det er de fleste klubgolfer, de har svært ved at ramme bolden stabilt, og de har specielt svært ved at ramme bolden, eller ved at ramme jorden stabilt på venstre side af bolden hver gang, eller på målsiden af bolden. Det gør Martin Kaimer, det har han ikke svært ved. Han rammer stort set samtlige slag. Han slår ikke nogen, der han rammer tykt eller tyndt. Så han slår ikke nogen topper, og han rammer ikke jorden for tidligt. Jeg vil sige, to af de elementer i hans golfsving, der hjælper ham med det, det er, når han svinger tilbage, så tager vi den her, når venstre arm er vandret, så vil jeg lægge mærke til først og fremmest i hans hofter, hvordan de har faktisk flyttet sig. Hvis de har gjort noget som helst, så har de flyttet sig en lille bit smule nærmere målet, samtidig med at de er roteret. Det vil sige, at det eneste, der faktisk er gået, der har bevæget sig væk fra målet, det er hans arme og hans golfkølle, men ikke hans krop. Hvis vi går længere i hans tilbagesving og kigger, og stopper ham sådan nogenlunde på toppen af svinget, det vil være her. Så vil jeg også lægge mærke til, at hans hoved, hvis det har gjort noget som helst, når kameraet flyttede sig et lille nyk, men hvis hans hoved har gjort noget som helst, så har det rykket sig en lille bit smule målet, mod målet. Og det samme har hans hofter, de har rykket sig endnu mere mod målet. Det vil faktisk sige, at hans vægt i hans hofter og hans vægt i hans overkrop, det har flyttet sig en lille bit smule i retning af målet. Og det gør det nemmere for ham at ramme jorden på den rigtige side af bolden. Når han så svinger ned, så vil vi bide mærke i, at han rent faktisk flytter sig mere og mere sidelæns mod målet, og hans hoved har faktisk flyttet sig endnu mere mod målet. Det samme har hans hofter, og det vil sige fra den her position af, når han har flyttet sig så meget mod målet, som han har, så bliver det ekstremt svært for ham i hvert fald at ramme jorden på den gale side af bolden. Det tror jeg, der er rigtig mange klubgolfer, der kan lære noget af. Så hvis jeg skulle sige noget, vi skal holde øje med her til Ryder Cup, når vi ser Martin Kaimer, så vil jeg prøve at lægge mærke til hans vægtskift. Jeg vil lægge mærke til, hvor meget hans hofter flytter sig mod målet. Jeg vil lægge mærke til, hvor meget hans hoved rykker sig mod målet. Og hvor lidt han rent faktisk flytter sig væk fra målet. Og det kunne man sådan set også sagtens begynde at træne på ude på vingsen og prøve det af og se, hvordan det fungerede. God fornøjelse med det. Hej. Rejs med Dansk Golf Akademi. Fantastiske dage med golf på højt niveau. Aktuelle rejser finder du på Dansk Golf Akademi og på golfoplevelser.dk. Netop nu kan du komme til Saint Roch, ultimo oktober og primo november.